I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi laver den her fine halskant, som vi bruger i sweater number 26 og i tee number 1. Det er sådan en fin ombukket halskant, som faktisk syes ned, i stedet for at strikkes ned, som vi normalt vil gøre. Jeg har min prøve her, hvor jeg normalt vil samle masker op fra rapsiden. Så det her tilfælde skal vi altså om på vrangsiden af arbejdet. Jeg starter med at lokalisere mine masker. Og samler så masker op præcis som normalt. Men fra vrangsiden af arbejdet. Du kan lige dobbelttjekke fra retsiden af, at maskerne er samlet op det rigtige sted. Og så er det ellers bare at fortsætte med at samle masker op hele vejen rundt. Når maskerne er samlet op, så skal vi strikke lige op i glatstrik. Når du har strikket lige op i glatstrik, så vil dit arbejde se sådan her ud. Altså bagsiden af sweateren og den her fine glatstrikkede kant, som så vender rapsiden mod vrangsiden. Kanten her skal lukkes af på helt normal vis. Jeg bruger, som angivet i opskriften, en større pind. Jeg bruger en strømpepind her. Du kan også sagtens bruge en rundpind. Maskerne skal simpelthen bare lukkes af, præcis som når du normalt lukker masker af, altså en ret, endnu en ret, og træk den forrige maske over. Og sådan fortsætter du simpelthen bare hele vejen rundt, altså en ret, træk den forrige maske over. Og det vil så give dig den her fine linkekant, som er den, vi skal bruge til at lave vores detalje, når kanten foldes og hæftes. Når du er færdig med at lukke din kant af, så vil den se sådan her ud. Du har altså bagsiden af din sweater. Og så den glatstrikkede kant her med en fin lænkekant øverst til den, der skal foldes ned og syes. Så vi folder simpelthen bare kanten her. Sådan så, at retsiden af kanten vender opad. Og så skal vi til at sy. Jeg har en nål her med den tynde cashmere-tråd. Og det er den, vi syr med. Vi starter med at gå op igennem første maske her på sweateren og op igennem første maske på selve kanten. Det vigtige er, at den aflukkede kant lige præcis dækker opsamlingskanten. Ned igennem anden maske på kanten og ned igennem anden maske på sweateren. Og sådan fortsætter vi simpelthen hele vejen hen, hvor vi går op igennem første, ned igennem anden, op igennem tredje, ned igennem anden, op igennem fjerde maske, og ned igennem tredje maske. Op igennem femte.
og ned igennem fjerde. Du skal hele tiden gå op igennem masken efter, der hvor du sidst tøede i. Og ned igennem den forrige maske. Og på den måde, så vil kanten her ligge sig lige så fint hele vejen rundt. Og med en syning i kashmirtråden, som faktisk er nærmest usynlig.